Det kan være en fordel at have en privat notesbog til for eksempel skabeloner og klader, sekvenser du bruger fra år til år, og derfor skal kopiere over i en holds notesbog. Og sådan en privat notesbog, den vil jeg oprette inde i OneDrive for Business. Så her er jeg gået ind på Office 365 forsiden og trykker herop på Waffle-menuen og vælger OneDrive. Og her i OneDrive, det er altså mit private lager i skyen, der kan jeg vælge at trykke ny. Og OneNote notesbog. Og jeg skal kalde den et eller andet. Test nummer 5000. Jeg har lavet et par tests efterhånden, så... Og som alle andre notesbøger, så åbner den her online udgave af OneNote-programmet op, der altså har begrænset antal funktioner og er lidt langsom. Så den har jeg ikke lyst til at bruge. Jeg vil gerne bruge det fulde program, og derfor vælger jeg åbn i OneNote. Så åbner maskinen selv OneNote-programmet. Nu skal jeg lige give den lov til det. Den åbner OneNote-programmet på min computer og henter det materiale ned, synkroniserer det materiale, som der måtte ligge i notesbogen. Men det er en ny notesbog, så der er ikke noget i lige nu. Men der kan jeg så begynde at lave min, her kunne det være en sekvens omkring tekstanalyse for eksempel. Og så have noget indhold der. Og under tekstanalyse kunne jeg have nogle opgaver liggende. Det kunne for eksempel se sådan her ud. Vil jeg så gerne have den her side, den her sekvens, over til det mine hold? Ja, det kan foregå ved ganske almindelig højreklik og kopiere. Og så vælge den notesbog for det hold, hvor jeg gerne vil have sekvensen hen. Det kunne være her for eksempel. Og nu er sekvensen her. Og så kan jeg begynde at vise den til eleverne, tage den op på tavlen, tegne ovenpå den. Eller indsætte en tabel, hvor eleverne skulle bidrage med noget indhold. Og som med alle andre notesbøger, så er det altså ikke meningen, at jeg skal gå ind i det her OneDrive, hver gang jeg vil åbne den her notesbog. Fordi hver gang jeg åbner OneNote-programmet, så får jeg adgang til alle de notesbøger, jeg har. Her ligger min private notesbog, som jeg lige har oprettet. Og her ligger holdets notesbog. Og her ligger et andet holds notesbog, osv.